Jeg holder af hverdagen. Vi sætter et nyt online-kursus op, og i den forbindelse er jeg ude og besøge Lope, som vi jo tidligere har mødt i et adventskalender. Jeg holder af hverdagen, og det gør Lope også. Hun har gang i al verdens ting i sin efterhånden ret store forretning herude på landet. Og så har vi en god pind, og man skal altid have en god pind. Ret specielt at gå her i dag, fordi det regner en lille smule. Så det er meget, meget frodigt at gå rundt derude. Det er sindssygt flot. Og som Lone altid siger, man skal have en god pind. Hvis I kigger rundt her, så ligger der pinde over det hele. Pinde, pinde og pinde. Man skulle simpelthen tro på en stork her. Så mange pinde er der i landskabet. Sikke en udsigt, der er her. Og som fun fact at kigge ind, så er det jo Jane Aamunds gamle bolig, vi er i. Se nu, hvad der kommer her. Ja. Jo, jeg skal spørge dig om noget. Jeg er ved at lave et nyt online-kursus nu her. Det skal hedde Jeg holder af hverdagen. Og jeg tænker måske egentlig, at du er jo fuldstændig indbegrebet af hende, der holder af hverdagen. Sig nogle ord. Hvad får det dig til at tænke på? Nærvær. Nærvær, ja. Det der med at nyde alle de der små ting, som der er i hverdagen, som så i virkeligheden viser sig til, at det bliver også de store ting. Ja. Det der, man samler på alle de der øjeblikke, der er i hverdagen, hvor man simpelthen samler dem, og så hænger dem op, og så kigger på dem og siger, det var jo en god dag, det her. Fordi vi nok nogle gange er lidt, eller jeg kan kun tale for mig selv, sådan det der med hverdagen, så pludselig hold da op, nu skal vi også skynde, og nu skal vi også nå, og nu skal vi også hyge her, og noget er overhovedet noget. Men at gribe alle de der, have fokus på at vende ind i og sige, nå, det var da hyggeligt, ja. Det gik jo egentlig godt, eller altså... Det var en dejlig dag. Det var en dejlig dag til alle de der øjeblikke, der er i løbet af en dag, som er fantastisk. Ja, fordi når jeg kigger rundt på alt det, du skaber her, så tænker jeg jo egentlig, det du laver, det er at du ophøjer jo hverdagen til en kunstart, ikke? Jo, altså det er den der følelse af, hvad skal man sige, feel good feeling, altså at man glædes. Ja, over de her små ting, bitte små og flotte. Og jeg er lige bestemt både bitte små ting, det der med, at nu regner det i dag. Nå, okay, godt så. Det er godt til blomster. Det er godt til blomster. Ja. Men også, kan man sige, så hvis man kigger sådan rent, jamen, så bliver der noget mat og noget blank, og så bliver der overflader, og så bliver der struktur. Tingene forandrer sig, også i regnvejr. Altså, det bliver dårligt, fordi det regner. Nej, det er præcis. Altså, det kan være i overført betydning også jo. Men så er der bare nogle andre vinkler, der pludselig bliver tydelige. Og det gør heller noget. Det kan også noget. Ja. Her i Jane Aamunds gamle ejendom, hvor Lope har sit kæmpe store efterhånden forretning, der holder man af hverdagen. Og prøv at se, hvad hun gør nu for at gøre tingene hyggeligt for os. Hun går simpelthen lige en runde, og vi får en lille drink her på en regnfuld sommerdag. Så bliver man da faktisk rigtig lykkelig.